velkommen til Elektriktekst. Det er Claus her. Vi har fået sådan en fin printer her ind fra HP, deres LaserJet Pro M402DN, som er en sort-hvid laserprinter. Jeg har selvfølgelig lige pakket den ud, fordi det er bare en kedelig hvid. Papkasten kommer i uden, der står ingenting på. Så jeg har pakket den ud, lige for at spare lidt tid. I kassen der havde vi et strømkabel. Så har vi en CD med noget driver og noget software på. Og så har vi noget startguide manualværk her på nogle forskellige sprog. Det er ikke, jeg bruger det ikke. Jeg skal vise det med, og det har jeg hermed gjort. Selve printeren her, den er jo flot hvid. Med et lille display herover og et par knapper. Den er meget enkelt at kigge på, der er ikke noget unødvendigt. Altså den kan jo også kun print, så der er ikke grund til, at der er en masse ekstra på den. På fronten der har vi HP logo her med noget spejleffekt i. Har vi tændknappen herovre. Og så har vi en fødebak her til papir eller hvad man nu vil have, hvor man kan trække en ud. Det kunne for eksempel være, hvis man sætter den op til at kan printe nogle konvolutter eller et eller andet. Så kan man have dem til at lægge her. Og så har vi brevbakken hernede til A4 papir. Og der kan være omkring de 300 ark i bakken her, så der skulle være til et godt stykke tid. Man kan købe en ekstra bakke og sætte nedenunder den, hvis man har lyst til det, så man er fri for at have den her oppe åben. Så kan man åbne siden her, der er en lille knap herovre, man lige kan trykke på. Så kan man lukke op her ind til maskineriet, hvor vi har selve laser. Selve laserpatronen her. Jeg har ikke set, hvad de koster af ny, men jeg kunne ikke forestille mig, at det er ret mange penge kontra, hvor mange prints man kan lave. De er jo meget nemme at skifte, de her laserpatroner. Det er bare lige sættes ind, sådan der. Så kører den igen, og så lukkes op. Bagpå, der kan man se, at når bakken er fyldt, så stikker den lige en anelse bagud. Hvilket gør, at den ikke kan stå helt tæt op til en væg eller et eller andet. Man kan også lukke op her bag til, hvis man har et stykke papir, der sidder fast. Så plejer det at være lige til at trække ud her. Ellers er der sådan set ikke så meget at sige om den. Enten jeg lige vil prøve at sætte dem til. Det kan vi lige så godt lige vise i den her video også. Og det var som sagt en, skal jeg måske lige vise herovre bagpå. Det er jo til netværk, og eller USB kan også køre på, og så netværk printer jo, så at alle på ens netværk, de kan jo skrive ud fra en, plus at du kan sætte den op som en cloud printer med en Google Cloud konto, hvor du så kan printe uanset hvor du er henne. Vi prøver lige at sætte os lidt ind her og se, om vi kan få liv i den. Vi prøver at tænde den op her. Så kan man høre, at den lige varmer op. Det jeg synes, der er et kæmpe plus ved den her printer, det er, at selvom den står selvfølgelig tændt, det gør den her i huset altid. Og jamen, når du skal printe, så er den ufattelig hurtig til at komme i gang. Den skal ikke varme op, ligesom man har set ved mange ældre laserprinter, de skal lige varme op først, før de printer. Den her, den printer lynhurtigt. Jeg kan lige hurtigt lige finde noget herovre, vi lige kan printe ud. Så tager vi lige den der. Se, så er... Og så printer den.
meget hurtigt, husk man nu lægger lige vise, den har bedt noget om skåret og sådan noget, det er en grund til evigt her. Den er ufattelig hurtig til at, printe det ud, man skal. Og det er jo kun en sort-hvid printer, men jeg bruger stort set ikke andet i det daglige herhjemme end sort-hvid. For ligesom, det er det, der er det billigste at, printe ud. Det var en lille kort præsentationsvideo af den her HB Laser, LaserJet Pro printer. Jeg vil skrive lidt tekst om den, som I selvfølgelig er meget velkommen til at læse ind på elektroniktest.dk. Tak fordi I kiggede med. Hej hej!